Klokken 10 minutter i 11 stormede de første festivalgæster ind på Kærligheden for at få en god plads. Kvart over 11 skal I være ude af området, eller kommer vi rundt og klipper jeres armbånd, da det ikke er en officiel åbning af festivalen. Den officielle åbning af campingområdet er klokken 14.00. Ja, vi skal rykke ud af pladsen, fordi vi, der var nogen, der troede, det åbnede. Og så alle de forsøgte vejen, det væltede vejen med folk. Nu bliver vi så bliver smidt tilbage nu. Det såkaldte hegn blev sat op igen, men halvanden time efter kunne gæsterne alligevel få lov til at komme ind før tid. Jamen der sker det, at vi har fået en melding fra folk, der er nede omkring Horsens egn, hvor der kommer rigtig, rigtig meget vand lige i øjeblikket. Og så har vi valgt at sige, at folk har opført sig rigtig, rigtig pænt. De har været inde en gang, gik ud, og så vælger vi en kontrolleret åbning af Skanderborg Festival 2014, fordi de ikke skal slå telt op i regnvejr, øges regnvejr. Og tiden var knap, før regnen for alvor kom ind over campingområdet. Hvad er piger, hvad er nøjde? Nej! Har I styr på teknikken her? Nej!